Det, I er vidne til her, er en hver arkivhistorikers mareridt. Optagelserne stammer fra tyskernes hovedkvarter i København, Dagmarhus. Vi er med danske modstandsfolk inde i huset dagen efter, at tyskerne har kapituleret og rømmet bygningen. I gården bag huset ulmer stadig tykke bunker af papiraske. Det er de dokumenter, der kunne fortælle historien om filmen i Danmark under besættelsen. I foråret 1944 blev stort set alle store filmselskaber og flere biografer bombet af danske nazihåndlangere. Heldigvis var der nogle få modige mænd, der tog affære, før besættelsesmagten nåede og destruerede samtlige beviser. Her er vi ved Nørreport station. Det er tirsdag den 17. april 1945, bare tre uger før befrielsen. De unge mænd i lange frakker, der kommer gående, er frihedskæmpere. Bygningen, de går ind i, er det tyske handelskammer. Her holder de personalet op i over tre timer og fjerner omkring en halv million dokumenter, breve, som belyser blandt andet de danske filmbossers samarbejde med besættelsesmagten bunker af stjålne korrespondencer bliver kørt væk ved højlys dag. Lederen af aktionen, Ibn Mogens Bæk Christensen, der går under dæknavnet Knud, bliver dræbt af tyskerne bare otte dage senere. Takket være Knud og de andre frihedskæmpere i gruppe 1944, kan denne historie om den danske filmbranches kollaboration med tyskerne fortælles i dag. Derfor er denne bog dedikeret til Knud.